Det er jo en af 3 års længste, vi har. De er alle godkendt i dansk varmeløs system. Og hvis de opnår over 800 point, så kan de fremstilles til færdiggården i Herning 2023. Og vi starter med at præsentere vinden i katalog rækkefølge 901, hvis du lige kommer et par skridt frem og stiller hilsen op med siden til. Det er hilsen Airborne Lox. Han er født ind i springhesteprogrammet efter Action Man Set med Sissi Senior Esk til morfar, ejet af Perto Horsmoe Sporup og opdrættet af Studeri Lox i Kolding. Hingsten her har opnået 820,5 point. Altså 820,5 point, hvilket betyder, at hingsten nu er klar til at stille til færdigkåring. Hjertelig tillykke. Næste hingst, det er 902, Anti-Special S, efter Action Man Set, man kan sige 1 til morfar. Ejet af Helstrand Dressars Vosskov og opdrettet hos Sally Ann og Flemming Schultz i Bollerslev. Hingsten her har opnået 813 point. 813 point, så han kan altså også fremstilles til færdigkåring. Så har vi katalog nummer 903 fra Hure Kielen. Han er efter Kubalu med en heartbeat til morfar. Ejet er oprettet af Åse og Henning Urup i Altager. Hingsten har opnået 729,5 point. 729,5 point, hvilket altså betyder, at hingsten for nuværende ikke kan stille til færdigkåring. 904 Oveo Brownie H. Efter Diarado af London til morfar. Ejet af Ip Kirk og opdrettet i Holland. Hingsten har opnået 847,5 point. 847,5 point og kan således fremstilles til færdigkåring. Hjertelig tillykke. 905, det er Olympic 6 efter Dominator, man kan sige 1 til morfar. Ejet er opdrettet af Lars Kramer i Haslev. Hingsten har bestået 35-dages testen med 792 point. 792 point. Det betyder altså, at her skal afsættelsen afgøre, om hingsten eventuelt kan tildeles 2-årig bedækningstilladelse. 906, det er Syvhøjgårds Opus 1. Efter Syvhøjgårds Unforgettable S med Camark til morfar. Ejl er opdrettet Niels Osterland i Soaring. Han har opnået 780,5 point. 780,5 point. Så også her skal afsættelsen afgøre, om hingsten kan tildeles 2-årig bedækningstilladelse. Så er det 907 Unik V, født ind i springhesteprogrammet. Også efter Syvhøjgårds Unforgettable S med Haval Ask til morfar. Ejet og opdrettet Ole Christensen i Nibe. Hingsten har opnået lige nøjagtigt 800 point, altså 800 point lige ud, og det betyder, at han kan fremstilles til færdigkåring 2023. Tillykke. Og sidste hingst, det er 908 Vasco Ask efter Verdi med Clarimo til morfar. Ejer og opdrettet Studeri Ask i Martofte. Han har opnået 882,5 point, altså 882,5 point, så han kan fremstilles til færdigkåring, og han har også fået højeste afprøvningsresultat, så han kan altså smykke sig med titlen som årets materialeprøvevinder. Hjertelig tillykke her til Ask, med Vasco Ask som titelvinderen. Tak for fremstillingen til de øvrige. I må gerne trække ud af hallen. I skal huske at komme herop i sekretariatet og få hestepas og resultatskema, og selvfølgelig også få alt sadetøjet med i stallen. Mange tak for fremstillingen
og på gensyn forhåbentlig til forbesættelserne.